velkommen til den her video. I dag har jeg min mor i baggrunden. Yes. Men i dag skal vi lave... Eller i dag skal jeg lave min egen squishy. Okay, ja. Det første du skal bruge... Eller jeg viser lige tingene, du skal bruge. Det første du skal bruge, det er sådan noget squishy noget. Det er ikke særlig slurrizing. Ja. Og så skal du bruge en saks, papir og noget tape. Men ja, det første du skal bruge, det er papiret. Papiret og det her squishy. Men ja. Ja, det første du starter med, det er, at du lægger det her squishy noget her. Men det er alt for stort. Så bøjer jeg det bare sådan her. Og så er det faktisk fint. Så er det bare papiret, der er for stort. Jeg vender lige tilbage, når jeg... Altså, så klipper jeg sådan rundt om papiret, så jeg vender lige tilbage, når jeg har klippet rundt om papiret. Hej! Ja, okay. Nu har jeg lige klippet det. Og så folder jeg sådan her. Altså sådan her. Og så tager jeg det på papiret. Og så folder jeg det. Ups. Og så taper jeg. Jeg vender tilbage, når jeg har foldet, tapet og bum. Hej, jeg lavede lidt om. Jeg har ikke taget papir rundt om, og jeg brugte heller ikke så meget af det her. Jeg har bare lavet sådan en lille en. Jeg har bare brugt en af dem her. Så har jeg bare taget tape rundt om. Den er ikke særlig slow, men den er faktisk ret soft. Men hvis man holder den inde sådan ret længe, så er den faktisk ret slow. Den er lidt airy, hvis jeg holder den lige ind over mikrofonen. Hvis I kunne høre det. Men ja, sådan er faktisk en lille bitte smule slow. Så er den ret slow. Sådan. Det kan du ikke huske, hvad jeg forsvundet. Jeg har ikke spist det sidst. Det faktum, at ens pårørende bliver fundet i stå. Du kan ikke aldrig finde på. Sådan, så ja, den er faktisk ret slow og soft og airy. Men ja, jeg håber, I smider likes, hvis I kan lide den her video, og så subscribe, tryk på klokken, kommenter og abonner, så I er søde. Så I må bare have det godt, så vi ses igen.